Min forskning går ud på at anvende supercomputere til at lave kvantemekaniske beregninger, der giver os en bedre forståelse af, hvordan atomer i materialer vekselvirker med hinanden, og hvordan de bestemmer materialernes egenskaber. Sådan at vi kan designe nye materialer, der kan anvendes i fremtidens teknologier. Denne her viden kan jo få en banebrydende betydning for verden, fordi at vi kan udvikle bedre materialer til vedvarende energi. Det kunne være en solcelle, det kunne være en katalysator, der kan løse nogle af de miljømæssige problematikker, som kloden i dag står overfor. Jeg vil betegne den forskning, jeg laver, som grundforskning med et klart anvendelsesmæssigt perspektiv. Og grundforskningen er vigtig, fordi det er der, vi får ny viden omkring den verden, vi lever i. Og den grundforskning, vi laver i dag, det bliver fundamentet for den teknologi, vi udvikler i morgen.